også. Prøv lige at gå med. Hold da. Så er den lige lidt våd der. Nej. Jeg elsker jer. Ja. Har du ikke væk det? Nej, 1,5 kilo. Mere end det. Den hun siger mere. Du er da ikke over 30, det her. Han har øjnene. Jeg har lukket. Hvad? Nej. Der er stadigvæk med i posen igen. Ikke den der det. Det er meget naturligt. Prøv at tage hovedet, mand. Er dig, Mikkel? Nej, jeg har hentet hovedet. Han kan ikke engang tørre øjnene ned og surfe. Nej, det kan jeg ikke, mand. Hvad fælder på den fast? Nå, tak for kage, Jesper. Tak for kage. Det er med sidste pose. Nej. Det er ikke mere. Tak. Øj, mand. Hvad er det her affaldscontaineren? Den er derovre. Hvor er det med, Gustav? Stille. Kan jeg lige skylle det her kanel eller? Du kender til for flæsen. Nå, vi ses efter. Ej, det siver ud mellem... Svin, Jesper. Fuck jer, mand. Det var sgu et 24. Og Michelle også og tænker, jeg er gravid. Heldigvis, jeg er gravid. Jeg slipper for det der. Nej, det gør du ikke. Jo, det gør jeg. Nej. Fuck, hvad du for kaj. Nej. No. Skal du et bus? Jeg skal bare fri til dig. Jeg har gennem det der. Ja. Det er ikke nok at nok dig underne fast. Du er sgu ikke færdig. Jeg er færdig igen. Hvis det er det. Min. Nå. Jeg beklager. Ej, vent lige, Michael. Du skal ikke rave. Hvad er den? Nej, tak. Øj, mand. Ja, det er godt, jeg er 30.